Hej, jeg hedder Pernille. Jeg har skrevet Delfinen sammen med Laurits Munch-Petersen. Og den handler om et meget svært emne. Og jeg spiller hovedrollen i den sammen med min søn i virkeligheden. Hej, jeg hedder Viktor. Jeg er lidt hæs, fordi jeg lige været til fodboldkamp. Og vi kan nogle af de samme ting. Det kan man godt se i filmen. Anders Lund Madsen, han ville gerne have haft, der var en rigtig delfin med i filmen. Og det er der faktisk også, hvis man kigger rigtig godt efter. Hvis I stemmer på delfinen, så bliver jeg rigtig glad, og jeg lærer det her.